du den alligevel i solrød? Se, så lækker den der. Kommer nærmere og nærmere. Tror du, det kommer herhen, Robert? Nej, nu lader den så ned. Så vi kan se halen. William, du kan tage et billede af moren. Det er flot lige nu, for man kan rigtig se pelsen og mønstret. Ja, det kan man nemlig. Når solen kommer igennem, ikke også, så kan man se, at den også har pletter. Ja. William, tag et billede af morens. Herovre. Kom an på, hvad den gør. Nu kan man se, kom der igennem. Der er også de store aber, der synger rundt, og ålerne, som han også synes er sjovt. Wow. Skal vi gå ind og se den anden kugle? Ja, skal du holde mormor i hånden? Det er så, om vi kan finde nogle aber.